Jo, tak. Tak. Så. Jamen, nu skal du høre en gang. Og til jer andre også. Nu skal I op af. Og I er alle sammen velkommen til at gå med op. Ja, nu er der ikke noget, der har noget i hænderne, men ellers lige der tingene står hernede. Og så Jesper, er det ellers på stigen derovre nu. Fortsætter op. Hele vejen op. Til deroppe, hvor der er noget lys. Der er så et plateau, og der samles de på lige alle sammen. Jeg er lige bagved jer. Jeg kunne godt have taget sammen den her. Du skal ud og gå ved ligen. Ja. Sindssygt, man kan komme så dårligt på. Skal jeg selv gå i gang nu, eller hvad? Du kommer bare ud på alt, hvad du kan se. Rimelig godt stykke ned, ikke? Alligevel. Venter lige til, der kommer. 35 så står vi i nu. Toppen af rundetårnet. Og ja, mens jeg lige får pulsen ned i hvert fald. Det går i sin enkelhed ud på, at du kommer ud og står derude. Ja. Og bundt fast i ræbene. Tager et skridt ud over, får en 8-10 meter skridt fald og 34 meter gyngetur. Ja. Og hop ud over lange låne i... I tredje gear. Ja, det er vel lidt det samme, ja. Og hvad så? Så kravler jeg op. Ja, det er jo så et af... Synes du det kunne være spændende at tage så et spring? Ja, jamen, jeg jo ventet lidt på det. Nå, Nej, altså... Eller i luften, eller hvad? Nej, bare en lille junkie. Lad os bare sige det med. Jamen, jeg er jo ikke så god til højder, det... Men ja, vi kan jo kigge på det. Og hvad siger du, man kravler op dertil, og hvad så? Alt det der kommer jeg. Jeg skal nok forklare nærmere op alt det der. Så jeg skal bare høre, om det er noget, du er frisk på. Det er det selvfølgelig, Det er fandme godt at høre. Hvad er det dumt at sige nej? Men vi er så hvis du har lyst, så er der jo good to go. Jeg vil bare ønske dig en god tur. Tusind tak. Ja, vi ses med jorden. Et skridt frem. Vi ses med jorden. Det var et skridt, du kunne tage. Lidt mere. Den der, ja, lige den du har. Op og sidde. Ja, op og sidde. Bare et. Sådan der. Yes. Det var der fandme lang tid om. Har du sindssygt over så hårdt. Godt gået. Tak skal du have. Ja, en bid lige. Nå, der er på lige, der er over 2 sekunder. Ja. Sådan der. Bare lige rejse dig lige op, så. Og så bliver jeg også lige nødt til at gå rundt om den der. Ja. Sådan. Yes, så når du er klar til det, kommer du bare op over. Eller prøv lige at vente, piller lige dem her. Du skal også op over i stedet. Helt op over. Helt over her. Ja, 2 sekunder, vi piller lige dem her først. Yes. Yes. Så lige sæt. Under være så lige til fat herovre. Der var langt ned der. Hvor lang tid sagde du, der var? Sådan cirka. Rebstigen eller hvad? Nej, jo. Det er frifald eller frifald på 10 meter. Det er omkring. 34 meter gyngetur. Ja, vi står i 35, ja, 40 meter så er det heroppe. Det er sådan noget, man siger, det gør man bare, fordi at, det gør man bare lige så hurtigt, man kan. Ne? Det gælder bare om at komme ud over. Det kan ikke stå og betale sig og tænke for meget over det. Nej. Tak gået. Går du lige ned til de andre, så kommer jeg ned med det. Der er altså et stykke.
godt lige have lov at sige. Er der langt ned? Ja, det er der. Det er der så helt rigtigt. Gik det godt, synes du? Jeg synes, det gik fint. Tak. Hold nu kæft. Ja, nå, ikke. Ja, der er så langt. Det skal jeg så lige hilse at sige, når ikke engang man kan lide at gå på trapper, ikke? Og altså jeg er jo sindssygt dårlig til højder, men jeg er nok bedre til at tage beslutninger, end jeg er til at tage mig højder, ikke? Det skal da meget godt gå så. Ja, men står der ikke også bare et pres? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Nej. Jeg synes, det var... Men der er langt. Det er faktisk lidt overraskende over det tryk, det giver i ryggen lige når du lander. Okay. Det var faktisk lidt sådan, eller hvad, du kan godt mærke, det bliver... Ja, det er lige, og så får den sving på dig. Ja, og det næste, det var der så underarmen, ikke? Ja. Der må være nogen af... Tusind tak. Der må være nogen, der er til lige siger, jeg holder sgu da lige en pause her. Der er mange, der hænger og tuder ude på den derude. Ja, tusind tak. Ja, det er også godt lige både sidde og røde pizza, ikke? Og man kan sige, det var da win-win situation at smage den anden gang. Det var godt. Var det pepperoni, den smagte anden gang? Det er ulækkert. Ej, for den tog jeg heldigvis ikke nogen videre her. Okay. Det er helt okay. Det er ikke okay. Jo, de fleste hænger og brokker sig derude. Den er også bare hård. Det er den.